Hej og velkommen til den her video her. Hvorfor ser du ved computeren nu? Skal du til at spille et eller andet? Ja, det skal jeg nemlig, fordi der er et spil, der er blevet rigtig populært, og det vil jeg spille. Det er noget, der hedder Fall Guys. Jeg har spillet det en lille smule på stream, men ellers har jeg ikke rigtig spillet det. Jeg synes, det er mega grineren. Jeg ved godt, at jeg normalt ikke gamer så meget, men vi bliver fyldt med GG Horsens, og jeg er ikke fyldt med tid til at stå og kokkerere i et køkken. Vi sætter os lige, og så spiller vi lige et par omgang Fall Guys. Jeg har stadig ikke fået et win. Jeg tænker godt, jeg kan få et win. Det kan jeg godt. Så det tænker jeg, vi skal ind og gøre nu. Hvis du godt kan lide de her gaming-videoer her, så husk at give et like og husk at trykke abonner. Så jeg kan se, at jeg skal lave nogle flere. Okay, så jeg der ikke ved, hvad Fall Guys er, så er du den her lille fyr her. Det er ligesom Fortnite, bare uden våben og uden fort og uden knight. Jeg tænker, vi kan prøve at spille det med Jan eller Rot eller Tiv på et eller andet tidspunkt. Jeg skal have mit første win, og jeg skal ikke spille mod nogen andre af mine kammerater, før jeg har fået et win. For jeg skal godt nok være sikker på, at jeg ikke taber. Så jeg siger, kom så, vi løber der. Ja, kom så. Yes, så super godt, super start der. Det er ikke alle dem her, der åbner, det er kun nogle af dem. Du skal se. Der var den der, yes. Det kører for os. Vi er nummer et. Det kører for os. Ej, kom nu. Nummer et. Yes. Ej. Vi lader ham der hoppe ind i en. Nej. Så tager han kart i med den rigtige. Kom nu, Cap. Kom nu, lille fyr. Kom nu, løb. Løb. Yes, man. Sådan. Så er Cap tilbage. Vi starter hårdt ud, man. Hvis jeg starter ud med et win, så slutter videoen her. Jeg er ligeglad. Jeg vidste bare, jeg var skidt. Ja, god mand. Qualified. Who is qualified? Yes, it's me. I'm qualified. Ej, nej, jeg hedder den her. Jeg får angstanfald, når det er noget, der kan dreje rundt. Min oldfar, han løb altid rundt på sådan nogle tønder. Og han faldt, og så stod han hovedet rigtig kraftigt. Så var han aldrig den samme scene. Nu skal vi bare holde os selv i live. Vi kalder ham Mowgli, vores mand. You can do it. Ja, nej, lad nu være, Mowgli. Hvorfor triller han rundt? Ja, det er et rigtig dårligt start for Mowgli, det her. Kom nu. Hvis man ikke bliver qualified i første runde, så er man simpelthen for stor nøb, man er. Kom så. Yes, ind her. Nej. Ja, hold bolden. Sådan, godt, og nu kører det. Det går lige i vorderne, det her. Når det kører for en, det gør i Fall Guys, så går det lige i værktøjet, det gør. I forplantings... Ja, okay. Hvad fanden er med den bold her? De plejer ikke at være det her. Får du de bold? Nej, lad nu være. Få de bold væk fra mig. Nu kom. Ej, de der, de troller en. De skal trolle mig. Døj, det var lige ved at gå galt. Der vidste jeg faktisk lige helt. Normalt så vil jeg være glad for, at jeg blev qualified der. Men når der er nogen, der lige river fat i en sådan der, ikke? Kæft, jeg bliver gal, mand. Det var ham der. Det der søpindsvin, eller hvad han er. Det er sjovt, der er en hotdog. Nå, så er det den her igen. Den viste vi lige før. Den har vi. Fall Guy Master. DLTS ask me, who is the master? I'm the Cabot, the Fall Guy Master. Ej, nej. Hvorfor vælter vi hinanden? Kom nu, vi skal ikke tabe nu. Kom så hen i. Så I det der? Jeg blev lige revet i sidste sekund. Vi får lige det i slow motion. Jeg tror lige, jeg ikke nåede ind. Ej, det var tæt på det der, mand. Det er kildt i vorderne. Det er kildt i dupperne, det der. Hold kæft, det var tæt på, mand. Vi kan nå det der. Nej, nu er det team. Det er altid tredje runde. Jeg tror faktisk aldrig, jeg er nået videre i for tredje runde. Måske er nået til fjerde runde en gang. Det kan jeg ikke helt huske. Jeg ved ikke engang, hvad det her det handler om. Jeg har slet ikke prøvet den her bane før. Hvad skal man? Vi skal hoppe igennem hullerne der. Nå, så forsvinder de, så er det bare hvem, der hopper... Ej, lad være. Ej, jeg er slet ikke født til at hoppe. Nej. Oj, vi fik en der. Okay, så det er det hold, der har mindst at ryge ud. Okay, godt nok. Så længe vores hold klarer det for os, så er det jo fint nok. Ja, det her, det er jeg godt nok ringe til. Det kan jeg da være den første til at indrømme. Jeg røg da igennem der. Hvad fanden? Jeg røg da igennem der, det så I da selv. Hvordan kan man være så ringe? Den fik jeg da, den der. Skal vi bare passe på, blot hold ikke lige pludselig bare. Den fik jeg! Jeg fik den! Den vil måske lige... Den her vil jeg nok lige sige, det var nok. Det var mig. Jeg fik jo et par hop der. Det fik jeg jo ind. Make sure you have a trail. Nej. Og vi starter ikke med nogen. Vi skal have fat i hans tail. I skal have min tail. Det kan jeg da love jer for. I skal have min tail. I skal have min tail. Det kan jeg love jer for. Det er altså nøje, det her. Der er en efter os. Nej! Jeg fik det igen. Nej!
Nej, stop. Nej, der kommer bare 1000 mennesker over det. Taktikken er, at vi skal have fat i en tæller. Det kan kun gå for langsomt nu. Jeg har aldrig nået så tæt, fordi det her det er finalen. Jeg har aldrig oplevet en finale i Fall Guys. Okay, så er det den, der først når op og får... Wow, nøj. Den, der først får fat i kongekronen op. Kom så! Det har jeg aldrig oplevet. Det er lige lavkat, der vandt. Men det betød jo ikke, at det var os, der vandt. Vi vandt jo ikke en ski. Wow! Så er lige den, der hopper der. Jeg føler allerede, jeg er lidt professionel til det. Lad være med at rive i mig. Hvor han irriterende ham der. Du se nu. Ej, nu kokser jeg helt op. Man skal altså altid komme videre fra første runde, eller så er der noget galt. Så er jeg klar igen. Ej, nej, kom nu, Cap, Henny. Vigtigt, det der, Cap. Det er vigtigt, det der, man. Åh, nej, ikke tønderne igen. For helvede. Jeg går i panik. Det er problemet, der bare, jeg går i panik. Den her bane her, den har jeg slet ikke klaret endnu. Ej, nej. Tis mig i øret, man. Der kalder mig Henny. Hvorfor gør den det der? Kom nu. Wow, så er det der, gør der. Hvorfor skal folk gøre det der? Nej, ikke vælt. Henny, for helvede. Så godt. Yes! Nej, ikke vælt. Hvorfor vælter jeg ned der? Kom så, altså, køb det. Yes. Kom så, kap. Yes, man. Yeah. Så jeg kan mærke den her. Jeg vinder den her. Det her, det bliver mit første win. I... Ej, lad nu være, og så falder jeg ned med det samme. Seriøst, mand. Og de her bolde er rigtig gode til. Nej, lad nu være. Og så lige rundt der. Ej, lad nu være. Altså, seriøst. Jeg sagde det, mand. Jeg vinder den her, mand. Det er nu eller aldrig, godt det er. Det er nu eller aldrig. Girl. Ej, nej. Ikke den. Ikke rollout. Jeg hader rollout. Alt andet end rollout. Jeg hader rollout. Jeg går i panik. Altså, er der noget med tid eller sådan noget? Og det er jo mange, der skal ryge ud. Hjælp, jeg tror faktisk lige, jeg reddet ham der stort set. Ej, kom nu. Jeg kan ikke mere. Ej, det går alt for langsomt. Oj, jeg var lige ved at ryge ud der. I skal jo ikke gribe fat i mig. Så går det først galt for mig. Jeg kan det slet ikke håndtere, at folk også river fat i mig. Jeg overvandt min værste frygt. Team. Nej, de her team her. Jeg hader teamsene. Jeg skal bare have et godt hold. Vi er blot hold. Bare hold boldene væk. Hvis jeg bare holder boldene væk, så kan de score mine holdkammerater. Få den nu væk. Nej. Score vi? Ej, hvad laver ham der målmand der? Ej, den der målmand der. Han er jo mega god, den målmand der. Han er. Få den nu væk. Seriøst, få den væk. Få den væk. For satan, det er for nøjeren det her. Hvor er vores målmand henne? Yes, vi fik en i mål. Fik en bold i mål. Øj, det var lige ved at ryge i mål igen. I med den. Vi får en mere i der. Kan du få den i? Ja, godt, og det kører nu, det gør. Skår vi der? I har tabt, mand. I med den, gør der. Sådan. Hvis I bare har haft cap på holdet, så er I vundet. Godt, og det kører nu, mand. Jeg har aldrig haft det bedre. Er det finalen nu? Det er ikke finalen nu, er det det? Nej. Ej, jeg tisser lidt. Altså sådan helt bundærligt, jeg er ved at tisse lidt nu. Det er final. Jeg har aldrig nået så langt her, gutter. Ja, min puls er seriøst sindssygt højt op. Hvad er det? Last one standing. Hvad? Okay, man skal holde sig i bevægelse. Det kunne de godt lige have sagt til mig kortvejt. Nej. Det er jo super dårligt til det her. Hvad er det, jeg lukker mig selv indenfor her? Nej. At taktikken bare kom hurtigt ned, og så bare løb rundt her og fjerne alle sammen. Nej. Oh, nej.
gør så ondt ind i hjertet.